fjerde stemme i trioen, denne femte stemme i kvartetten, denne sjette stemme i kvintetten. Jeg ønsker mig et lille barn. Jeg ønsker mig en dejlig
Jeg ønsker mig den højre arm. Giv mig jorden. Lad mig ikke dø her. Lad mig ikke dø her. Lad mig ikke dø her. Jeg ønsker at leve. Lad os forestille os 6 milliarder. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder mennesker. 7, 8, 9, 10, 11, 12 milliarder ubevægelige øjne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder menneskers 7, 8, 9, 10, 11, 12 milliarder ubevægelige øjne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder mennesker. 7, 8, 9, 10, 11, 12 milliarder ubevægelige øjne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder mennesker. 7, 8, 9, 10, 11, 12 milliarder ubevægelige øjne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder mennesker. 7, 8, 9, 10, 11, 12 milliarder ubevægelige øjne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder mennesker. 7, 8, 9, 10, 11, 12 milliarder ubevægelige øjne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder mennesker. 7, 8, 9, 10, 11, 12 milliarder ubevægelige øjne. En sikring sprænger. En menneskelig fejl. Isen som smelter. Havet som stiger. 62 meter. Lad os det. Ja, lad os det. Ja, lad os det. Lad os sige. Lad os sige. Skylden er vores. Lad os sige. Skylden er vores. Der er ingen til at tage den for os. Lad os tage skylden. Lad os tage den. Lad os tage skylden i hænderne. Op som et glas øl. Skål. Fra munden. Skål. Lad os åbne den her. Skål. Lad os tage skylden. Det er os, der lever. Det er dem, der dør. Det er os, der lever. Det er dem,
der dør. Det er os, der lever. Det er dem, der dør. Det er os, der lever. Det er dem, der dør. Det er os, der lever. Det er dem, der dør. Det er os, der lever. Den tungeste byrde er ikke til at bære.